Das ist am Bitch. Well, det var mærkeligt, men okay, ja. Som jeg sagde, velkommen til. Tilfreds? Hvad så allesammen, og velkommen til episode 5 af Adventure Dysen. Og vi kan altså se holdet på skærmen her. Jeg har købt langt om længe Hugo Lloris. Ærligt talt, for hvis jeg skal være helt ærlig, jeg kunne ikke se nogen som helst grund til at købe ham overhovedet, fordi han er pænt dyr. Jeg ved selvfølgelig godt, at jeg kunne gå med en normal version, men okay, hvad ville det sjove være i det? Plus at, altså, når, hvad hedder han så, Mandanda, literally har klaret det så godt, som han har gjort for os, så giver det ikke rigtig mening, men fuck it, fair nok. Nu kan det være, at I stopper med at skrive det i kommentaren på hver eneste fucking episode af Adventure Dysten. I hvert fald så kan vi se holdet her. Og faktisk, som jeg lige nåede at sige i starten af sidste episode, som jeg først opdagede til allersidst, det var altså, at da jeg lavede episode 3, glemte den og gennemholdet til episode 4. Så det vil sige, at jeg var faktisk en spiller bagud på hver side. Så det skal vi jo selvfølgelig bare lige have gjort her. Med det samme. Den spiller, jeg kan faktisk huske, at i slutningen af episode 3 satte de her spillere ind. På den her første midtbaneplads var det altså Marvaux, som jeg var ude at købe. Det vil sige, at ja, han har selvfølgelig fået 10 opgraderinger. Mbappe, det svarer sig, at han har scoret de 10 mål, som han selvfølgelig har. Costa havde også scoret 10 mål. Han scorede så lige 4 mål mere på det der i sidste episode. Så han kom faktisk helt op og fik opgraderet alle de her spillere. Men han var selvfølgelig også en opgradering bagud i sidste episode. Den opgradering, jeg havde førhen til Costa side var altså Iwobi her, som ja igen, jamen den glippede fuldstændig, så nu må vi selvfølgelig bare i stedet for gå ud og erstatte en af de her tre spillere med en non-rare guldspiller. Og ja, jeg tænker altså ikke, der er nogen grund til, at vi går ud og investerer i en eller anden mega vild non-rare højreback, så jeg går altså bare med en, jeg havde liggende i klubben i forvejen, Glenn Johnson. Altså, hans kort er jo fint, det er slet ikke det. Så ja, holdet ser altså således ud i starten her af episode 5. Costa foran med hele 4 basser mod Mbappe, så det er så, vi skal virkelig have en super episode af Mbappe, for at han kan nå at fange ham her, og det får han altså også chancen for, nu hvor vi går ind i første kamp i den her episode. Og i kampen står vi over for et starterhold, åbenbart. Hvordan kan jeg møde et starterhold egentlig, når mit hold er så højt rated? Det giver ikke nogen mening, men okay. Fair nok, lad os håbe, det er mindst ikke en, der quitter med det samme. Det er et fantastisk spillet der koster, og Mbappe allerede igennem her, og allerede, what the f***? Jeg spillede bare sådan 1-2 med dem hele vejen, 1-0 spillet. Mbappe gør det til 1-0, what the hell? Nå, jamen, i hvert fald, godt mål, Mbappe kommer stærkt igen. For det frispark her, det var altså Costa, der vandt det. Hvis vi har kunnet lov til at skifte ham, kunne det være lækkert, skal vi se. Her har vi ham. Lad os egentlig prøve at lave en frisbarkskombination, hvis vi får ham til at tage i løbet. Stikker den i dybden til ham med Kaka Niklic. Costa kommer ind i feltet. Skyder på mål. Costa godt taget af målmanden. Kom til Phillips. Det er rigtig godt løbet. Og ja, han tager selvfølgelig bare hele turen. Jeg ved ikke, om vi har nogen. Hverken Costa eller... Wow, målmanden er ude. Har vi nogen af dem med? Ja, vi har ikke nogen af dem med. Fuck, lad os bare afslutte med ham her i stedet. Og Marvaux, han tager løbet her, altså det er faktisk rigtig godt lavet. Hvem har vi med inde på kanten af feltet? Der ligger altså Mbappe, skal gøre det til 200 her. Mbappe får altså endnu et mål i den her kamp. 17 minutter er der spillet nu, kun 2 mål bag Costa nu. Og så får man modstander bolden her, og jeg går ud fra, at han reach quitter. Men fuck it, I'll take it. Jeg har ikke rigtig lavet nogle regler for, hvordan det er, hvis vi modstander racequitter. Men jeg tror egentlig bare, når der er et racequit, så gør jeg det egentlig lidt ligesom sidste gang, vi havde en modstander, der ikke spillede kampen overhovedet. At jeg egentlig bare siger, jamen Mbappe får de 2 mål, han scorede som opgradering, og så får Costa og Mbappe oveni en upgrade hver. Så det vil sige 3 opgraderinger til Mbappe, og så en enkelt opgradering til Costa. Well, det er altså blevet opgraderingstid, og på grund af Mbappe fik... hvad kan man sige, det tredje mål, jeg giver dem på grund af et rage quit, så vil det faktisk sige, at han får sin første guldspiller ind på holdet. Så først og fremmest skal vi lige have opgraderet ham her til en
rare sølvspiller, så det går vi altså ind og gør med det samme, hvis jeg lige sætter den på sølv, gør det lidt hurtigere. Sætter ham her ind, Buskaklin, ser ud til at være decent kort. Han har faktisk sådan 3x70 stats der, som, hvad hedder det, centerback, og så lige 66-62 også, så det er jo faktisk en decent nok kort. Og så på venstre midt har jeg altså igen bare gjort det her med, i stedet for at jeg skal til at opgradere ham til en rare sølv, og så opgradere en anden til en non-rare guld, så opgraderer jeg bare ham her, der kan man sige to gange, så vi får en non-rare guld ude på venstre midten. Så det går vi altså ind og sætter her, og det er altså ham her, Durmaz her, som faktisk ser ud til at have sådan pænt decent kort. Decent nok pace, og er 70 plus i de næsten alle vigtige stats. 4 stjerner er også virkelig vigtige. Lækkert, og så er det også sådan nogle okay, faktisk, ja, rimelig decent work rates. Så det ser i hvert fald fint ud indtil videre. Og så har vi altså ude på højre siden her, hvor Costa også fik den ene opgradering på grund af rage quit. Skiftede vi altså Matt Phillips ud, som, ja, han formåede at spille 20 minutter i en enkelt kamp for os, så fed investment. Men fuck it, ham går vi altså ud her med det samme højre midt Premier League, og der har jeg altså købt ingen ringer end Lens. Som vi kan se, minder faktisk meget om Durmaz kort igen. Han har 70 plus i godt og vel samtlige vigtige stats. Faktisk alle vigtige stats, så har han også lige 80 dribling, og så har decent pace, 80 stjerner også, og decent nok work rate. Så det ser faktisk fint nok ud. Det vil sige, Costa er altså lige nu på 15 mål, og Mbappe er på 13 mål. Kom altså godt igen, Mbappe, og lad os altså gå ind i næste kamp nu her og se, om han kan fortsætte steamen. Og i den sidste kamp i den episode møder vi altså et således Premier League hold, ser rimelig decent ud, lidt decent spillere her og der, så det skal nok blive spændende. Godt spillet. Costa får den her, det der, det er så lækkert lavet. Costa 1-1 målmand, og der skal selvfølgelig være mål her. Costa gør det til 1-0. Get in, 8,5 minut spillet. Costa bringer os altså foran. Den finder vi lige. Bolden der, Pasalic. Costa, Mbappe, skal det være 2-0? Mbappe får den igen. Det der, ja, okay, det er så virkelig fucking AIDS. Jeg hader at score de der rebound-mål, fordi det er nogle af de værste mål at lukke ind selv, det rebound-mål. Og når jeg så scorer dem, tænker jeg også bare, altså, hvad skal vi modstandere gøre der? Men, I'll fucking take it. 2-0 til os. Så kører vi her. Durmaz ude på kanten. Skal selvfølgelig bare abuse sin pace så godt han kan. Mbappe får den i dybden her. Falder lidt heldigt til Costa. Bliver rettet af. Får et hjørnespark her. Lad os prøve at se, om vi kan måske finde Costa derinde ved forreste stolpe. Ja, den fik lidt for meget fart på. Det er faktisk stadig decent hostet. Mavu i anden. Okay. Åh, oh, det er godt. Wow. Havde han nået at redde den der egentlig. Chilibuti skal ud og fange ham. Martial dribler ind i banen. Det der, det er fantastisk godt lavet. Og vi, ja, så kender vi en bar, eller hvad hedder, kender vi Martial, når han er bedst. Modstanderen har stadig bolden igen. Sætter han mig fuldstændig af på en dribling. Og godt taget. Nej, hvorfor satte jeg? Det var så skidt spillet af mig. Martial kommer her, og igen er Lloris med en fantastisk redning. Sådan, lækkert spil, Mbappe. Kan vi holde ved bolden? Det kan vi faktisk godt. Mbappe kommer igennem, og så skal der selvfølgelig også være 3-0 her. Mbappe gør det. Altså, nok en gang Mbappe kommer altså nu kun et enkelt mål bag Costa, og det her, det bliver altså voldsomt tæt. Costa vender rigtig godt rundt her. Kommer altså en mod en målmanden Costa, så skal der selvfølgelig også være base fra din side af, og Costa gør det til 4-0. Hold nu kæft, vi sidder fuldstændig på kampen her og skaber alle chancerne, og Costa kommer altså igen med 2 mål foran Mbappe. Okay, hvordan kom Costa igennem der? Costa, L2 er 2 for the win. Desværre kommer smag ikke ud for at redde den. Det var da godt taklet. Så får vi den her, Mbappe, Costa, Basalic får den. Costa får den selvfølgelig bare i løbet. Kan han gøre det den her gang? Costa, hat-tricket. Hvad var det for en afslutning? Det er godt vende rundt af Shaqiri. Kommer faktisk hele vejen igennem her. Og igen, what the fuck? Hvordan tager Lloris sådan nogen der? Mbappe finder Costa. Kan Costa komme forbi det der? Wow, Costa, det der var så ulækkert dribblet. Og så får vi engang målet. Come on.
Okay, Loris griber. Det bliver måske sidste chance igen for at få scoret et mål her. Lens bliver taklet, og så var det vel nok det, eller hvad? Nej. Dommeren er bare sådan, fuck it, det stopper her. Vi har slagtet ham nok. Fair nok. Vi fik ikke et eneste mål i den her leg. Det var bare sådan, der hyggede jeg mig egentlig bare lige lidt med det. Jeg tænkte, at de begge to havde to mål. Ja, det synes jeg sådan set er fair nok. Så ja, min mor snart racequillede, ikke? Respekt for det. Stor respekt for det. To mål, som sagt, er Mbappe og Costa hver, og så også et assist hver. Faktisk. Så vi kan se, at vi vinder 4-0. Rigtig, rigtig fint resultat, og det var selvfølgelig også der sad på hele kampen. Så vidt jeg ved, så vil det altså sige nu, at Costa er på hele 17 mål, Mbappe er på 15. Det vil sige, Costa har altså virkelig de upper hand, og altså i næste episode bliver højst sandsynligt afgørelsen også på det hele. Og det kan altså vise sig at blive virkelig, virkelig spændende. Og det betyder altså også samtidig, at Costa er den første spiller på holdet til at få en rare guldspiller. Det er altså stort, det er altså det, man ligesom sådan venter på, lige fra da man starter med at lave bronzeholdet, hvor man bare tænker, åh, fuck, fik det bliver nogle lange kamp det her. Når man så endelig kan få den der rare spiller på holdet, og den spiller, det er altså ingen ringer. En årets spiller i Premier League, N'Golo Kante, sætter vi ind der. Fuldstændig vanvittigt kort, og han bliver jo, altså, han kommer jo til at hjælpe os så meget i de sidste par kampe, vi skal til at spille her. Og ikke nok med det, så skal vi også have lavet to upgrades over på Mbappes side. Og til at starte med, skifter vi altså Mavoglu, som faktisk har spillet overraskende godt. Han har virkelig gjort det decent for os. Så det var meget overskåret, så det er selvfølgelig lidt ærgerligt at skifte ham ud, men sådan at vi skal altså ind og have fat i en spiller, som jeg kan finde lige her. Det er Isetic fra Nice, som vi sætter ind på holdet. Ja, ser ganske standard ud. Og så har vi altså også en ny centerback til holdet. Og det er altså ingen ringer end ikke Diagne. Hvorfor trykker jeg på ham? Det er altså ingen ringer end Cabrat, som vi sætter ind på holdet. Så vi kan se det rigtig, rigtig, rigtig decent nu. Og det er jo sådan nu, hvor man sidder og kigger på holdet og tænker, okay, altså nu er det faktisk et hold, der sådan ligner noget, hvis det giver mening et eller andet sted. Så vi har altså, som sagt, Costa på 17 mål, Mbappe på 15 mål, og det vil sige, med virkelig høj sandsynlighed, så bliver næste episode altså sidste episode, så det skal nok blive rigtig spændende. Men udover det, så er der sikkert at sige en tusind tak, fordi er I som er alle sammen. Hvis I nyder videoen, så glem selvfølgelig at gå ned og smide et like på den. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses!